Hej folkens, jeg vil lige vise, hvordan jeg laver et hoved, når jeg bruger True Clouds creme. Og jeg vil bruge forskellige hoveder, og så vise, hvordan jeg pakker det, for at få mest ud af det. Nu har jeg prøvet det et par gange, og jeg synes, at nu er jeg begyndt at få rigtig stor succes af det. Og vi får det jo snart på lager, så vil jeg lige vise, så folk ikke skal prøve alt for mange gange, så de allerede ved, hvordan man gør. Så altså det er den faktisk True Clouds, det gør faktisk, når man blander det, det er, at den forstærker smagen. Så jeg vil i dag bruge for eksempel et glashoved, og der vil jeg så sætte Mic Razor på, fordi at glashovedet, det har behov for mere varme. Og det vi så gør, vi ryger den her ren måske, så tager vi måske Solaris-smagen. Åbner den. I starten der var noget hedder brugte vi for meget creme faktisk. Vi spildte meget, fordi man behøver faktisk ikke så meget creme for at få smag og røg. Så det jeg gør, jeg smører den bare over det hele, ikke for højt op, for der kan det godt være svært med at gøre lotusen ren og den eller mic ren, når den rammer cremen. Så lad os undgå det. Har jeg fundet ud af. Så smører jeg den bare ind. Man skal være opmærksom på, at der er ikke nikotin i. Og det er slags e-cigaret-agtigt, at vi behøver ikke at varme, at vi varmer det op, og på den måde, der får vi så dampen. Sådan. Så er den smurt. Mere skal du ikke bruge. Sådan. Og så kan man faktisk mere eller mindre, og måske en lille smule mere. Varme gør, at det damper, og på den måde får vi røgen. Sådan. Så på den måde kan du ryge den nu, ikke? Så er det hovedet klar. Så nu vil jeg tage en Den Neffes funnelhoved, og der vil jeg smøre, lad mig se en gang, der vil jeg tage Wildberries og smøre noget af det på i bunden. Sådan, så er det smurt. Og så tager jeg noget Twisted, fordi det er også en slags bær. Forskellige mango- og bærmix. Og det gør bare, at mine bær de bliver forstærket smagsmæssigt. Og det gør så, at jeg får mere smag, når jeg ryger. Og jeg vælger at fluff pack. Lad os bare være de her Neffes-hoveder, det er, du kan faktisk bare, det fungerer lidt som Harmony. Men jeg vælger alligevel i stedet for pres to barnet, som vi mange gange har gjort på Harmony, at jeg bare alligevel ligger det lidt løs, fordi at nu har jeg creme i, og på den måde så sparer jeg på tobakken også, og fordi jeg får så meget smag fra cremen af. Sådan, og så er det... det er juks. Sådan. Så det er hovedet klar. Så vil jeg ryge på det nu, og lige vise jer, hvordan det er,
på den forskellige måde. Vær opmærksom på, at du får ikke børsten, når du bruger creme alene. Derfor så vælger jeg tit at blande det, for at få meget mere smag, og stadig få børsten fra tobakken af. Som I kunne se før, der pakkede jeg hovederne. To piber klar, ingen medvært, men jeg ryger på begge to selv. Og vi ryger på Nivora Solendrus, og det er kun cremen. Hallo, hallo. True Clouds. Det her hoved, det er kun creme, Mic Razor, glashoved, værsgo, motherfucker skyer. Og nu tager vi den her, der er blanding af tobak og True Clouds, Twisted og Wildberries. Sindssygt smag. Ja, masser af røg. Så det er noget, man kan investere i hvert fald. Vi har fået det på lager. 65 kroner for 75 gram. Og masser af smag. Jeg vil bare lige gøre opmærksom på, at pak det ligesom jeg gjorde. Fordi at hvis du pakker det med for meget creme, så spilder du bare creme. Det spilder penge. Plus, at så kan du få en dårligere eftersmag. Så her der har jeg den perfekte smag. Masser af skyer. Og med Mic Razor, fordelen er, at der kan let komme tre kæmpe cubes i. Det vil sige, at glasset har brug for mere varme. Og den her creme, det er jo en slags... den skal have damp. Det er sådan noget damp, den vi puster ud. Det er uden nikotin. Det vil sige, at der er... du får ikke noget boss, men til gengæld, hvis du er ligeglad med det, ikke vil blive nikoskiv. Skæv. Nikotinskæv. Nikoskiv. Så er det sgu rigtig godt, altså på den måde. Og nu tænker jeg, okay, han sælger det her. Men ved du hvad, inden jeg fik det på lager, måneder før, der fik jeg dem til test. Og så testede jeg dem, og jeg brugte dem sammen med rigtig mange mennesker for at se, er det noget, vi burde sælge herhjemme. Og rigtig mange vendte tilbage, og de var helt vilde med det, fordi det giver masser af smag. Og nu kan I se, alene creme, ikke noget tobak, motherfucker, tordenskyer. Det var så det, drenge. Kontakt os på Facebook, Hooker Cameron, eller på vores hjemmeside, der ligger vi dem op lige om lidt, så man kan købe dem. 65 kroner, 75 gram, bestil inden klokken 4, så får I det i morgen.